Hej, jeg hedder Stephanie, og det her det er første afsnit, hvis man kan sige det, i min videoblog, som kommer til at køre her. Der kommer nok en video en gang om ugen cirka. Lige nu ligger jeg på mit værelse. Jeg ved ikke, om I kan se i baggrunden, at der står en seng. Men jeg ligger på en madras, fordi at den seng, der står der i baggrunden, det er en seng, som altså, jamen den knirker, når man trækker vejret, og det er forfærdeligt, det kan jeg ikke sove med. Så derfor sover jeg på en lille madras, som faktisk heller ikke er meget bedre. Men der kommer lige en opfølger på, om jeg snart får en ny seng. Det tror jeg, det skal jeg snart have. Ellers så har jeg været til boksetræning i aften. Det var rigtig hårdt. Det skal prøves. Det er rigtig godt. Men ja, derfor så er jeg også ret træt. Og jeg tror, at jeg vil ikke mig til at sove. Men ja, vi ses jo. Eller ja. Yeah.